Sige hjertelig velkommen her til ferniseringen. Vi har været rigtig glade for at se dine værker her, og jeg kan hilse at sige, at der er mange lærere og også rigtig mange elever, der har været meget, meget imponeret over, hvad du har lavet her. Og har spurgt, hvem er det, og Gud, og hold da op, og det er en af eleverne og sådan noget. Så du har virkelig gjort indtryk med den her udstilling. Så jeg kender ikke selv, jeg har ikke aldrig haft dig som elev, men der er måske nogle andre lærere her, der kender dig bedre. Emilie er en rigtig dygtig elev, også til latin. Også til latin, ja. Så jeg glæder mig til at lære dig at kende, og så vil jeg bare sige hjertelig velkommen, og der er vin og chips dernede. Tak. Ja. Og du vil også, du har jo fortalt, at du skal til Sverige. Ja, jeg vil gerne til Sverige på en kunstskole, ja. Hvor de har en skole, som underviser i klassisk kunst. Så det er noget med, hvordan man malede i renæssancen og sådan noget. Så det er noget, jeg rigtig gerne vil. Så det håber jeg på at kunne tjene penge nok til at kunne betale. Hvor lang tid tager den uddannelse? Er det? Det er 3 år. Ja. Så... Du har søgt om optagelse, og så får du at vide her, eller hvordan? Nej, det er en privatskole, så jeg skal betale 80.000 for upfront for at komme ind, og det har jeg ikke. Så jeg skal lige tjene lidt penge først. Og så håber jeg på om 1 eller 2 år, at jeg kan til Sverige. Så det glæder jeg mig til. Jeg startede sådan, altså jeg var jo ret lille, jeg holdt op med at tegne, efter at jeg man begyndte i børnehaven og sådan noget. Så fortsatte jeg bare at tegne mere og mere, og blev bedre og bedre. Og det var egentlig ikke før, for ganske nylig, at jeg blev enig med mig selv om, at det var noget, som jeg gerne ville tjene penge på, og som jeg ville gøre en karriere i. Fordi at det havde bare været en sjov hobby, som jeg godt kunne lide at bruge tid på. Men så fandt jeg ud af, at det var rigtig, rigtig vigtigt for mig. Da jeg begyndte i gymnasiet og ikke havde tid til det så meget, så kunne jeg godt mærke, at det savnede jeg rigtig meget. Så blev jeg jo nødt til at ændre mine fremtidsudsigter, så der også var plads til det. Og ja, jeg kan godt lide at male rigtig mange forskellige ting. Når man kigger rundt, så er der sådan både tegninger og malerier, og der er noget kul her, og vandfarver og sådan noget. Og indtil for ganske nylig har jeg egentlig kun malet for at øve mig, for at blive bedre, sådan så at jeg kunne en gang ud i fremtiden male noget som de idéer, som jeg havde op i hovedet. Og det synes jeg efterhånden, jeg ligesom har opnået, sådan så at jeg kan få det, jeg gerne vil have fra det. Jeg tog til Tyskland i sidste år, i efteråret, fordi der er en meget, meget dygtig kunstner, som maler fotorealistisk og tegner. Og han havde lavet nogle workshops på engelsk, som jeg havde tilmeldt mig. Det var 5 dage. Så der tog jeg ned sammen med min mor. Og der lavede jeg det her billede, som er kul på lærred. Og det brugte jeg 4 dage på. Og det lærte jeg rigtig, rigtig meget af. Og så da jeg kom hjem, så tænkte jeg, at jeg kunne blive nødt til at lave noget andet og noget mere, for ligesom ikke at glemme det, jeg havde lært. Og så gik jeg i gang med det maleri her, eller tegning. Og det arbejdede jeg så på i nogle måneder, sådan lidt ad gangen, og så lavede jeg det så færdigt i forbindelse med, at de skulle op og hænge her. Og jeg valgte motivet, fordi at jeg kan godt lide at tegne mennesker, og især portrætter og sådan noget, som det kan man også se, der er mange mennesker. Og så tænkte jeg, at jeg skulle lave noget, sådan så hvor der var meget kontrast i, sådan så at der var noget kraftfuldt udtryk. Og så tænkte jeg sådan noget ovenlys, så jeg kunne se kindben og næse og pande og sådan noget. Og hendes bare skuldre og sådan noget. Så. Ja. Så det er mest et billede for sådan æstetisk indtryk. Er det efter levende model? Nej, det er ud af hovedet. Ja. Så jeg har tegnet så meget efterhånden, så at jeg kan stykke et ansigt sammen, ud fra det, jeg kender til anatomi. Og Er det alle dine billeder, så du har de fleste af dem, ja. Det var fra et fotografi. Og det ligner nogenlunde. Men det var heller ikke helt, det var ikke efterligning, der var
der var målet med det. Det var mere at øve metoden til at tegne med kul. Men der er andre, som jeg har tegnet efter folk med. Og så er der det herhenne. Ja, det er malet. Der er noget olie. Oliemaling. Og det var jeg først for ganske nylig begyndt at male rigtigt. Jeg har tegnet, og jeg har brugt noget vandfarve, men det her, det er så rigtig maling på et rigtigt lærred. Og jeg tror, det er det 3. eller 4. billede, jeg sådan har malet. Og jeg kan huske, at jeg blev meget overrasket over, hvor nemt det egentlig var at overføre det, jeg allerede vidste fra tegning til maling. Sådan noget med, hvordan man skulle lave tøj og sådan noget, og lægge skyggerne og sådan noget. Jeg havde troet, at det ville være sværere teknisk, eller meget anderledes, men det var det ikke. Det var meget sjovt at få sådan en succesoplevelse en af de første gange. Men ansigtet kan man ikke se. Nej, jeg ved ikke, om man kan få det med på video, men det er en nattehimmel. Så der er en lille bit smule blå hernede, som går op i sort. Og så har jeg så tegnet stjerner, og man kan se Karlsvognen, for eksempel. Hvis man kender sådan noget til astronomi og sådan noget, så kan man lige få det med. Men tænker du det så mest som en øvelse? Du sagde før, at du synes, du må noget dertil, du kan. For at jeg Er det sådan en øvelse i at se, hvad dur, eller? Ja, også det. Altså, de 2 malerier, der hænger her, de er de mest eksperimenter med maling. Ja. Så ja, det var nogle sjove idéer, jeg fik, og så gik jeg i gang med det. Så der er ikke noget store tanker bag ved det, filosofisk eller noget. Det var... nej, altså... Det ser jo meget tænksomt ud med en nattehimmel i stedet for et menneske og sådan noget, men det var en god idé, jeg fik, og som jeg synes, som appellerede til mig, og så tegner jeg det. Det er det, jeg gør efterhånden. Ja. Det kan godt være, at du ikke kan finde på forklaringer, men det kan andre måske. Alle er jo velkommen til at læse i det, hvad de synes, og jeg synes også, at der er mange af dem, hvor at folk kommer hen, og så spørger de, og så fortæller de noget om, hvad de føler, eller det indtryk, de har fået af det. Og det er jo altid meget sjovt for mig at vide, at jeg har ligesom gjort noget ved nogle andre. Det billede, rigtig mange har lagt mærke til, det er et stregtegn, du har lavet der, at mennesket i silhuet. Ja. Den er meget sjov. Der er rigtig mange, der godt kan lide den. Og jeg personligt kan også rigtig godt lide den. Især det med, at den er meget simpel. Der er meget, meget få elementer i den, samtidig med, at det ligner et menneske rigtig, rigtig godt. Og det er jo sådan fascinerende. Og det var øvelse, fordi at det er en af de første, jeg har tegnet. Jeg har tegnet et par stykker, men det var sådan den første, hvor jeg brugte meget tid og fokus på at få det til at ligne. Så det er øvelse, og jeg har tegnet 1 eller 2 mere siden. Og de blev bedre og bedre, så det er meget sjovt. Jo, nogle af dem gør jeg. Nogle af dem gør jeg ikke, fordi at jeg lægger meget følelse, eller meget af mig selv i det, jeg laver. Så det vil virke, eller jeg har det mærkeligt med at sælge det. Det er små børn. Ja, nemlig. Så nogle af dem er til salg, og nogle af dem er ikke. Den her ikke. Men jeg har overvejet, om jeg skulle lave flere billeder, der ligner, og så sætte dem til salg, og så lave dem for at sælge dem. Nej, altså det har i hvert fald været meget, meget spændende at høre dig fortælle. Ej, det er den lille video, hvor hun klarer at tegne sig. Ja, det var så meget. Det er godt nok sådan en portræt. Ja, så vi kunne godt kunne lide portrætter og ansigter af mennesker. Og der er man også en rigtig god sted med at få det seende blik. Det er jo ikke stirrende, men det er sådan det er sådan noget, det skylder endnu flere skylder. Det er Teenage. Ja, det er så er man 10 år. 11, 12. Det er min mor, som har gemt min allerførste tegning. Ja. Og har skrevet på
hvad det var. Fordi det har jeg fortalt hende, men det kan man jo ikke lige se nødvendigvis. Så der er noget med agurk og sko og klatrestativ og den første hest, den er også... Det må være den her. Jeg har selv hest, så det har selvfølgelig været et motiv, der har figureret meget i det, jeg lavede som mindre. De bliver mere vellignende hver dag. Ja. De vil så ikke kunne se. Det her, det er, altså, i det her proces, så kan man se, at det er tegnet. Ja.